Damaskus er hovedstaden i det nuværende Syrien og har i dag ca. 6 millioner indbyggere. Byen er faktisk en af verdens ældste beboede byer overhovedet, med en historie, der går over 3.500 år tilbage i tiden. Syrien er fire gange så stort som Danmark og har en befolkning på over 17 millioner, hvoraf 90% er arabere og resten er kurder og armensk. Det afspejler sig naturligvis i sproget, der er hovedsageligt arabisk, men der tales også kurdisk og armensk. Religiøst fordeler sig sådan, at 3/4 er sunni-muslimsk, 11% er alawitter, 10% er kristne og resten er shiitter og druser. Syriens nuværende præsident, Bashar al-Assad, er alawit. Han arvede i 2000 præsidentposten fra sin far, der styrede Syrien som en blanding af et militær- og partidiktatur. Partiet er Baath, det samme parti, der styrede Irak under Saddam Hussein. Damaskus bevarede sin økonomiske og kulturelle betydning op til den politiske magt blev tabt til kaliferne i Bagdad i det 11. århundrede, og derefter efterfølgende at korsfarerne invaderede Syrien og i næsten 200 år dominerede området. Thank you.